Balion Man vs Chronicles. Så Shen. Comments. Det er Balion mod Chronicles og Reven. Ja, så er det ikke så godt det der. Det føler jeg bare sådan her. Og så er der Chris, ja. Chronicles er unstoppable. Ja, helt meget. Come back, smag min pik. Det er om, at jeg tager lidt bag. Smag. Chris Beyond. Så vi den anden omvendt den her gang. Hvad er det, man nu slår igen? Yeah. Wow. Det var pyret. Chronicles of Retaliation. Chronicles News. I noget kræg. Chronicles sagde problemer. Han fik nogle slag, og han sparkede på det. Det er der populære kald, som gør det. Sjovmeren på den? Ja. Og hvis jeg var moderator, så kunne ændre det her thread til at hedde farvel. Nej! Kom nu, det kigger han smart. Han har været færdig. Det er ret så godt. Må jeg vide også? Det tæller på, at det er der, og det er bedre at sidde på sig selv. Round 1. Fight. Det er for lavt. Det er synd for Chronicles. Så det er mig ved. Kronikken.